Jamen, folkens, så velkommen tilbage her til den amerikanske borgerkrig her i Empire 2000. Sidste gang, der var vi hernede i New Orleans, i Louisiana, og vi står sådan set faktisk og besieger dem lige nu. Vi har fået lidt mere styr på noget af, hvad hedder det, skal kalde flåden. Vi har fået skubbet dem væk fra vores havne endelig. Vi er i gang med at bygge flere skibe. Vi har også flere tropper på vej om ikke så længe her fra de forskellige sydstatske regioner, vi har taget. Vi havde så også det, hvor vi gik heroppe i Kansas og besiegede her. Men så skete der selvfølgelig også det, at de kom herind og angreb Sioux Falls. Eller Sioux Falls, tror jeg det skulle udtales. Og så her ved Minnesota, der kom de altså op og angreb os i ryggen. Jeg har sendt den herop, her med vores Mounted Infantry og Piat Suarez og The Slavic Volunteers. Og herinde er vi i gang med at bygge lidt flere tropper, så de kan hjælpe dem med at gentage Minnesota. Sådan som det, så har vi selvfølgelig også en her lige her i Jackson, Mississippi, og den her, den skal så fortsætte ind i Wichita Falls, ind i Upper Texas, tror jeg. Og så er der ikke så meget tilbage. Vi er ved at presse dem rigtig godt tilbage her. Så lad os se, hvad der sker. Vi er på slutningen af sidste tur, og vi har en masse kanoner rundt omkring og sådan noget. Men jeg kan ikke rigtig bygge kanoner til at hjælpe dem her oppe i toppen, fordi vi har en limitation på, hvor mange kanoner vi kan have, og den er opbrugt, så vi kan ikke bygge flere. Jeg ved ikke, om vi kan bygge flere tilbage i vores hovedstad. Det ser ikke sådan. Nu har jeg selvfølgelig ikke nogen penge, så nu er det selvfølgelig svært at sige, men der er selvfølgelig en del kanoner her, vi ikke har bygget, som vi måske kan få lov til at bruge. Men jeg skal turen videre. Vi kunne selvfølgelig bare angribe ham her, men jeg tænker egentlig, at jeg godt vil have vores tropper lidt tættere på. Jeg kunne også godt finde på at tage. Har vi nogle heste herinde? Vi har faktisk nogle mænd, der kan bevæge sig. Lad os tage to Marylands og hoppe herind. Så skubber vi dem ud. Så var der en eller anden dude derinde, lød det som om der var en eller anden, der døde i hvert fald. Jeg er ikke sikker på hvem eller hvad det var, men der var en eller anden, der døde derinde. Der har nok været en eller anden general eller noget. Men de blev skubbet ud nu, og vi har smadret hans port. Det vil sige, han tjener ikke lige så mange penge nu. Der er 0 indkomst her. Så det er rigtig godt. Så langt, så godt. Og så tror jeg bare, vi til småt. Vi burde nok flytte, men vi er kun content. Vi er nødt til at vente på, at vi får bygget. Hvor meget kan vi tillade os at flytte her? Anything else? I hvert fald ikke dem der. Hvis vi nu siger Ohio, Wisconsin, Ohio, Open Highlanders, New Jersey, New York Volunteers. Okay, det vil de slet ikke have. Vi lader dem stå derinde i en tur mere. They do not like that. Det er fair nok. Så går vi herned. Der har han bare rent kanoner. Vi burde som sagt nok have ventet en lille smule med at angribe, men nu gør vi det. Han har ikke så meget. Det han endelig har, det er, han går efter vores mænd. Vi må hellere rykke frem her. Men han har, som sagt, au, har rigtig mange kanoner, og dem han har, de står i de her formationer. Heldigvis så har han bygget de her fortifications foran, og de kan stoppe nogle af hans skud. Så har han nogle små grupper mænd her, men det er altså vores Custer Cavalry, tror jeg, der kommer til at redde dagen her. Det er rent selvmord det her, men vi skal have hans kanoner til at skyde på vores mænd deroppe. Kan vi ride hen over det her? Og nej, det kan vi ikke, så rider vi herover. Kanonerne er i stilling der i hvert fald. Han bombarderer vores stakkels mænd her, vores US States Marines og alle vores andre mænd med alt, hvad han har af Bradley's Raptors hen over det hele her. Lad os bare line kanonerne op nu. Så kan vi fokusere det der.
on, make it! Ja, lidt, en lille smule ud af formationen. Måske når vi det her. Charge! Jo, nå. Lad os få det hele tilbage. Sådan der. Sorry, der var lige slow motion. Buster's Cavalry. Trutte horn, trutte horn, trutte, trutte, trutte horn. Diddle, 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 diddle. Shattered, shattered, shattered. We love it. Keep moving forward. Mange tilbage der. De har mistet en god del marinerne. Au, au, au. Vi har dem. Videre. Hold inde. Og han er så, vi har en enkelt hest på ham, super. Ja, de er very tired nu, det er også fair nok. De har lavet det stykke. Og vi charger derovre. Jamen, de når derhen, men nu stormer vores folk. De er endelig kommet frem. Det lader til, det hele løber nu. Shattered. Der er kun dem der tilbage. Det er deres general. Nej, det løber helt nu. We got this. Det var heller ikke en svær kamp, folkens. Det var bare en spørgsmål, hvornår vi kom frem, og hvor mange mænd vi mistede under turen. Men vi klarede den. 274 tabte. Vi kunne nok godt have tabt lidt mindre, men det er helt fint. Lad os bare tage byen. Vi har så ikke råd til at reparere den, så den må lige... Eller det ved jeg ikke, om vi har. Hvad koster det? 500. Det vigtigste er nok hovedbygningen. Så måske The Regional Command, men du kan se, dem har vi ikke råd til at betale, fordi jeg har en masse andre ting hørende. Så de er stadig under replenishment. Vi har fået taget Luciana. Så tænker jeg egentlig bare, at vi har selvfølgelig også en siege heroppe. Der er også bare fyldt op med kanoner. Julius Grant. Burde vi bare gå efter Kansas Territory, inden han får reinforcements? Det burde vi nok gøre. Så lad os igen bare lave en quick save. Så lad os hoppe herind. Ja, der er en lille smule problemer her, det er selvfølgelig det her, det er en sindssygt åben slagmark. Så han har stillet sig op på en bakketop for en gang skyld, der ikke er så dumt, og det havler ned over vores vendette-kavaleri herude på venstre flanke, fordi han har så meget artilleri ligesom sidst. Han har bare stillet sig her på bakken, han havde altså også en del infanterister, jeg kan ikke se dem, de er her. Så det vi gør, er, at vi løber derind. Hvor langt kan vi komme herover? Sådan der, vi løber ind i byen derover, og så... Så har vi altså alt, hvad vi har her af infanterister. Han har fået nakket en af vores kanoner. Det er noget rigtig pis. Det gode ved det er, at han så har sat sine kanoner, som han har gjort. Det er, at han har sat dem i en... Hvad skal vi kalde det? Han har sat dem i den der formation. Det gør, at de kun kan skyde en vej, og det er lige frem. De kan nemlig kun skyde lige frem. Og lad os få sat vores kanoner op her, inden de bliver skudt i stykker. Fordi jeg har på fornemmelsen, at kanonerne her, de kommer... Glem til skade, hvis vi ikke gør det. Vores folk løber lige nu fremad for at nå ham. Vores heste er også på vej ud på den venstre flanke. Jeg er ikke sikker på, at vi har nok. Au, det gjorde Nas.
blev lige et par folk, der blev brændt af der. Jeg er ikke helt sikker på, hvad han skyder med her på den flanke her. Det må være muteren eller sådan noget. Men vi skal i hvert fald op og prøve at stoppe det meste af det med Vendettakampen, om det koster dem livet eller ej. Eller så koster det i hvert fald også livet. Tryk fremad derover. Vi er active. Let's go. Charge the lines. Jeg tror ikke, vi når derhen, inden han får sat op. Vi skal nå ham. Vi skal nå ham. Vi skal nå ham. Vi skal nå ham. Så. Get him. Udmærket. Vi er nødt til at få fat i dem. Der er rigtig mange mænd hernede bagved. Det er ikke for godt. Lad os komme herop. Vi skal bare have den nakket, den her frontlinje, så vores folk kan komme frem af. Hvor ser det ud? Combat losing slightly. Det er det, kavaleriet smadrer dem der. Combat winning. Okay, udmærket. Vendettakampen kommer her. Lad os tage hans dragoner. I lang tid om at tæve de der 12 limbers der. Nu er han i stilling. Det kan betyde død, det der. Winded. Vores folk her, de taber. Lad os angribe ham i ryggen. Dragoner er generelt bedre end Vendettakampen, men vi har vores egen dragoner. Og nu er det ham, der taber. Fortsæt fremad. Jeg har noget Confetti Forest Cavalry, der står og skyder. Det er ikke så pis fedt. Der er ikke så meget at gøre ved det. Vi skal bare fremad her. Ind og angribe dem. Volunteersne tænker på at stikke af. Det er super. Fokuserer med kanonerne. Vi har nakket hans kavalerister. Fremad. De er shattered. De her folk her, de er very tired. De skal bare fremad. Go, Cav, go. Vi skal bare have ham i nærkamp, så han ikke kan skyde på os. Shattered. Cannons, hold. Let's go, let's go, let's go. De er tired, vores folk. Jeg tror også, vores heste herover er very tired og snart exhausted. De vinder lige nu. Videre. Yes. Blæs det horn. Du. Hvis I undrer jer over, hvor det der horn, det går totalt amok. Det var altså sådan, de amerikanske signalhorn på kavaleristerne, de havde alle mulige forskellige fremad, charge, retreat, de havde rigtig mange signaler, og de brugte dem flittigt. Det er også derfor, den går lidt amok. Jeg tror godt, vi kan tillade os at angribe på siden af. Vi har rigtig meget den her i kassen, vi har stort set faktisk vundet. Vi skal bare hen og have stoppet ham. Vi skal have stoppet alt hans... Bare med her. Let's go. Keep running. Let's go, Cav. You have won the day. Og det der, folkens, som man helst... Nu bliver der også AI, vi spiller mod, men helst aldrig nogensinde kun stakke op på artilleri. Fordi at, og slet ikke sætte dem i den der formation, selvom det ser super fedt ud. Det gør altså, at jeg kan løbe rundt om, eller man kan løbe rundt om og tæve dem. Og jeg tror faktisk, det var det. Der er ikke mere tilbage. Jeg tror, vi har taget dem alle sammen. Hvis der endelig er noget, så skulle det være ham, der er helt derude, og han er også gone. Så sådan der. Bummelum. Kan I bare se. 345 tabte helt klart vores kavalerister her, der var
The MVPs, vi har ikke mange tilbage af dem, men vi fik i hvert fald taget Kansas Territory, og vi kan reparere den. Jeg tror også, vi havde den her til at starte med, nu har vi den igen. Det er jo fint, så har vi bare lige det her område herinde i vores eget land, der ligesom er, og jeg kunne se, der var lidt reinforcements på vej, så det var egentlig meget godt, nogle moterer her. Men ja, jeg tror, det er tid til, at vi giver turen videre, for jamen, vi har ikke rigtig noget, der kan bevæge sig, og vi har ikke nogen penge. Der er $5 tilbage på kontoen. Lad os se, hvad der sker. This is port blockaded. Mission Chronicles. In the early 1862, the difference in manpower between the two sides became more notable, whereas the Union consists of 23 states, 22 millioner, okay, and the Confederacy of the 11 has only 11 states, only had 9 million, including the slave states. President Jefferson Davis now announces that the South cannot win the war without conscription, and in April, the Confederate Congress passes Conscription Act, which drafts white men between 18 and 35 into the Confederate Army forces for 3 years of service. Vi er langt foran i krigen i forhold til, hvad selvfølgelig, hvor lang tid den tog. Så vi er kun i vinteren 62, og vi er alt for langt foran i forhold til, hvor mange gange de har kæmpet frem og tilbage her i hvert fald i Charleston og North Carolina State og sådan nogle steder. Så ja, men det er fint. Vi får lidt historie. Jeg når nok ikke at få det hele, men det er i hvert fald det, der skete. Lad os se her. Vi har 22.000. Vi har nogle militiafolk heroppe, og de er meget glade for de der militiafolk. Vi kunne selvfølgelig godt bevæge de her militiafolk fremad for at prøve at lokke ham. Vi skal uanset hvad over at angribe, så lad os bare gøre det. Og så har vi den her gruppe mænd her. De skal også bare fremad. Jeg tænker, vi tager Mounted Infantry og angriber der. Så har vi jer og angriber der. Og I har tropper om en tur. Lad os bare stoppe de der sharpshooters. Vi får nok ikke brugt dem alligevel. Pæne, er de stadig bare content? Det irriterer mig lidt, fordi vi kan ikke bygge et telegraf office i den her provins. Så vi kan ikke rigtig gøre Mississippi super glade, så vi er lidt låst. Men vi har selvfølgelig en her mere her, vi kan rykke fremad. Og den der, hvad hedder det, army der. Så lad os se her. George Meade og alle hans kanoner rykker herover. Ready and waiting. Hans Baxters og hans West Virginia og Massachusetts. Vi skal altså have nogle af de der high rankings med her. Så du er den laveste dude, så du bliver efterladt i den der port. Så de ikke kan smadre den, de kan bare kun bruge deres tid på at blokere den. Og herinde, der har vi nogle Maryland troops, de rykker herover. Og så selvom jeg sætter mine kanoner forrest, jamen så bliver de stadig skubbet bagud. Det er lidt irriterende. Hvad har du af artilleri? Du havde det der. Du er i gang med replenishe, Mr. Custer. Super duper. Vi skal videre. Hvad har du af infrastruktur? Du har ikke noget infrastruktur hernede. Okay, lad os få repareret Louisiana New Orleans. Hvad har vi herover? Forholdsvis glade. Lad os se. First Cavalry, Kirk's Riders. Lad os bare tage alt, hvad der hedder kavaleri ud af byen. Det burde være til at lade sig gøre. Ja, den er i content. Så herover. Du har også en her der. Det er selvfølgelig Mr. Joshua Champion med hans main army. Du burde nok... Det, der er farligt selvfølgelig, er at sejle hernede. Lad os se her. Vi har fået noget navies. Vi har nogle schooners, hvor vi har sejlet hernede fra. Vi har en navy mere herinde. En steam frigate, som er broken. Den does not work. Fedt. Så håber jeg ikke, vi har bygget mange af dem. Så har vi en flåde her. Vi tager selvfølgelig bare herned. Både med vores flåde. Så vi kan lige så godt bare... Den steam frigate der, den fungerer ikke. Det er fedt, den er med i spillet, men den er nok aldrig blevet ordentligt sat ind. Hvad koster den også? Den koster også en smule. Men hvis vi ikke kan bruge den, så kan vi lige så godt bare smadre den. Vi skotler den.
Oh, det var det forkerte. Den der, nu kom vi til at betale for en general. Ja, ja, whatever. Det går nok. Lad os se. Har vi noget? Vi har en masse ting på bagfronten, vi selvfølgelig kan opgradere for mere end... Men jeg tænker ikke, det er nødvendigt, at vi opgraderer alle vores bygninger heroppe bagved, folkens. Krigen er på vej til at slutte, i hvert fald i vores fordel. Og hvis jeg begynder at bruge en masse penge på at opgradere alle de her bygninger op bagved, kommer til at tage mig 16 ture og sådan noget. Jeg tror aldrig, at vi kommer til at nå det. Jeg vil hellere bruge pengene et andet sted. Herinde i Charleston, der er de også glade. Og det er Buford og hans kampaner, der er herinde. Kan vi rykke dem ud af Charleston? De er stadig glade nok. Godt, så Buford og hans kompaner, de kan altså rykke videre her ned igennem landet. Jeg overvejer... Lad os bare flytte ham. Infrastrukturen hernede er virkelig elendig nede i syden her, så vi burde måske opgradere den en lille smule. Den er i gang der. Selvom den siger, der er road, så passer det ikke helt. Jeg har lige sat den første road i gang. Men det er standard roads, men der er altså ikke fantastisk infrastruktur hernede. Okay, jeg tror det er det, hvis de ligesom rigtig kan gøre i den her tur her. Nu er der selvfølgelig den der. Den er en stor chance, for han løber ind og raider, så jeg gider ikke rigtig at opgradere den og bruge penge på den. Herover der burde vi lige bruge nogle penge på at lige replenish de gutter der i hvert fald. Så... Der er noget her, der har taget skade. Der er et eller andet, der har taget skade der. Derinde burde vi nok lige gøre sådan der. Lige sådan der igen, så vi er lige sikre på, at vi lige får replenished det hele. Godt. Turen videre endnu en gang. Although less well known to the Confederate battle flag or Southern Cross, as it was also known the Stars and Bars, was actually used as the official flag of the Confederacy. The pattern and colors of the flag does not distinguish it from sharply from the Union's Stars and Stripes. Consequently, consider confusion it sometimes causes on the battlefield. The seven stars on the Confederate flag represent the seven original Confederate states, but by June 1861, the states number 11 plus Kentucky and Missouri from the Kentucky claim, and so the Southern Cross flag with 11 stars is utilized from May. Okay, så so det vi så kender med krydset, det er så det senere flag, der altså så kom. Okay, så det så faktisk anderledes ud, som det gør nu. Det er sådan, det ser ud nu, men når det så ligesom nu på det her tidspunkt, da vi startede krigen, der var det her flag. Og nu skal det så forestille sig, at nu har krigen ændret sig, og nu er det det flag, hvor der er et kors, eller et kryds på, hvor der er alle 11 stjerner i. Og det er jo det flag, man desværre betegner med, skal vi bare kalde det, uhumanitære rettigheder, eller racisme, eller et eller andet, men... Jeg forstår ikke, hvordan det flag kan være racistisk, men det kan det godt. Men det er altså det flag, og det har man valgt ikke at bruge her i den her kampagne her, åbenbart også på grund af politiske holdninger og sådan noget pis. Anyways, vi skal videre, og der står faktisk nogle tropper hernede, der har gemt sig ude i skoven. Er Custers kavaleri ikke bare lige snuppe dem? Og nogle Ohio Volunteers? Lad os tage marinerne. Ej, regular infantry. Okay. Yes. Hjellem. They shall slip with the fishes. Jeg tænker bare, at der er en vej, og det er fremad. Så. George Meade. Vej fremad. Jamen heroppe nu. Er de begyndt at være glade? En i happiness. Okay, det betyder altså så, at vi kan trække nogle tropper ud af byen her. Jeg ved ikke, om det kan betale sig for os at trække kanonerne videre, fordi de er langsomme. Men jeg kunne godt tænke mig, at Cameroonsene, de joinede dernede. Jeg kunne også godt tænke mig, at den polske legion løb derned. Og så begynder det at være en lille smule stram. The New York Volunteers, de kan også godt trække sig ud af den der her der. Godt, er der flere, der kan løbe ud af den. Wisconsin Volunteersne, de kan også godt gå ud af byen. Godt. Vi lader dem bare stå sådan der, så de også har lidt forsvar. Og så er der altså en Meade Army her, der er på vej ned. Og angribe, jeg tror, det bliver San Antonio, Lower Texas. Og herover, der kan vi så begynde at rykke frem. Han gik ikke hen og angreb den by, som jeg havde drejtet, hvad han gjorde. Men vi burde nok... Hvad har han herude? Nogle motiver og sådan noget. Det er ikke noget, jeg sådan...
bekymret for. Men vi burde tage vores tropper her og så rykke ud. Der er intet infrastruktur i den her provins her. Og der, hvor det endelig går hen, der går det ikke den vej, vi gerne vil. Men vi skal hen over sletterne. Vi skal herned, uanset hvad vi gør. Så lad os rykke den vej. Så de er mega mad. Lad os sige, de er faktisk rigtig mad. Det kunne jeg ikke have gjort, det der. Nå, vi bygger dem der. Og så må vi jo så tage noget state militia og rykke herned. Det var faktisk ret dumt. Jeg havde ikke regnet med, at de blev sure. Nå, skud. Hvor er det? Angreb. Mod med jer. Og så kan I rykke frem. Op og tage Minnesota. Og I har faktisk nok til, at vi kan stille os på broen der. Men vi har i hvert fald flåden, som vi sejler ned. Den er der. Den kan sejle videre nu. Lad os begynde at sejle tættere på den Confederate området. Også få dem med os. Så vi ikke satte dem sammen, for så kunne de ikke nå lige langt. Og vi er så småt på vej nu. Han har altså en flåde her, så det, og han kan åbenbart godt bruge de der paddle steam frigate, som er sådan lidt shit. Så det kan godt være, at det kommer til at blive et problem for os. Men han kan godt flytte på steam frigates. Jeg ved ikke, om det er, fordi man skal sætte dem ind i en anden flåde, så kan man flytte rundt på dem. I don't know, om de bare har en broken movement order. Sådan er det jo. AI'en må godt snyde lidt nu på det her tidspunkt. Lad os give turen videre. Så var der en rebellion åbenbart, fordi der var nogle indianere, der lige pludselig dukkede op og gjorde et eller andet. Eller hvad? Hvad gik det ud på? Vi har en rebellion, eller hvad skete der? Og lad os se her. In 1862, the British considers Meridian, but the Union victory at the Battle of Antietam causes them to delay this decision. The Emancipation Proclamation further reinforces the political liability of supporting the Confederacy. Despite sympathy for the Confederacy, France owns seizure of Mexico, ultimate deters them from war with the Union, and Confederate offers late in the war to end slavery in return for diplomatic recognition and not seriously considering by either London or Paris. Ja. Det var jo det med, at nu kan vi ikke hoppe derover. Men Europa så jo rigtigt. Jeg sagde også tidligere her i Let's Play, at hele Syden havde sindssygt store handelsaftaler med Europa. Og faktisk kunne Europa ikke så godt lide, at de kom i krig med hinanden, og alle de handelsaftaler blev ikke rigtig sat op igen, da unionen kom ind, fordi meget af det handel, der altså foregik her, det var jo alle de her bomuldsmarker, hvor alle slaverne gik på. Så det er meget af al den produktion, der var, det var slavearbejde, og det var jo lige præcis det, at unionen gik ind imod. Der var nogle monarker i Europa, der var en smule utilfreds med, at krigen brød ud, for så stoppede handlen, og især da i den rigtige historie, at hele unionen sejlede ned og blokerede alle handelsportene, sådan så alle de varer, der nu var sat til at lande over i Europa, de kom aldrig frem. Der var faktisk på et tidspunkt, hvor at hvis det havde været sådan, så kunne England, Frankrig måske have blandet sig i krigen, men de så, at slaveri er faktisk ikke så god en ting, fordi de var selv gået lidt væk fra det. De havde stadig en lille smule af det, men på ingen måde så stor grad, som sydstaterne på det her tidspunkt havde. Jeg kigger faktisk over på klokken nu, folk. Nu ser vi, altså småt ved at løbe tør på tid i dag. Det vi gør selvfølgelig, det er, at vi tager den her og rykker videre. Let's keep going. Og hvad kan vi deroppe? De er lidt glade igen. De er stille og roligt deroppe, så begynder de at content. Hvad sker, hvis vi fjerner kanonerne ud? Godt, det er fint. Kanonerne videre. Endnu starp. Følg efter. 2 minus. The choices. Men vi har altså også en navy her. Og den sejler vi herop. Og så bliver vi interceptet. Jeg er altså ikke sikker på, at vi kan få presset den her naval battle ind i dagens episode, folkens. Vi kan lige prøve.
Det er en ret lige kamp. Har han. Steam Frigates. Han har da big guns, men vi har altså nogle Super Wars, Steam Frigates, Gunboats. Jeg er ikke sikker på det nok. Han har de større guns. Men lad os se. Lad os prøve at se, hvad der sker. Så lige nu, der holder vi stille. Og det gør vi, fordi at, det er egentlig ham, der angriber os. Hans reinforcements kommer ind helt ned bagved. Det jeg egentlig bare havde tænkt mig lige nu. Det var, jeg håber på, at vores roterkanoner, de skyder. Vores gunboats, så jeg håber, at de skyder. Jeg ved ikke, om det er bare, fordi de har kun kanoner foran. Hvor er roterboatsene hen? Har vi slet ikke nogen mortarboats? Jeg troede, vi havde nogle... Okay, det har vi slet ikke. Så lad os komme frem af, inden han får reinforced. Han skyder nemlig allerede på os. Se hvordan de der... Okay, så de har faktisk fået lavet en paddle steam frigate her. Den kan sejle mod vinden. Det er også det, han lidt han gør lige nu. På den afstand er han forholdsvis ikke så trapsikker. Men ja, lad os se. Vi skal tættere på. Problemet er her, at han har sindssygt mange kanoner på hans skib, så spørgsmålet er, hvor meget vi kan. Jeg tror, vi gør det med de tre her. De bliver sat til at sørge for at prøve at fjerne hans master så meget som muligt, sådan så vi kan komme ind og tæt på ham, fordi at han er deadly close up. Vi bor til vores små pisskib her. Jeg ved ikke, hvor godt det bliver med de kanoner, vi har her på siden her, men... Jeg kunne godt tænke mig, at... jeg blev skudt lidt efter dem med noget kanister. Losing decisively. Kom så. Beat it up. Vi kan tage hans store battleship ud der, så er vi helt sikkert på den rigtige side. Så fik han skudt afsted der i hvert fald. Kom så. Shoot them down. Har de overgivet sig? De har fuldstændig overgivet sig, tror jeg. Ja. Super. Så er det bare det der skib, der skal jages. Det kan I tre gøre. Det er det eneste, der er sådan rigtig irriterende ved de her naval battles, det er, at de tager altid lang tid. Men kunne selvfølgelig sejle tæt på, men det er også selvmord. Men hvad har vi her? Colorado, der er blevet demastet og kan ikke rigtig sejle nogen steder. Han ligger her i vandet, og de kommer sejlende der. Lad os se, hvad der sker. Så vi laver faktisk lidt det, man kan kalde, selvom vi mangler lige at få fjernet sidste mast, det danskerne jo gjorde under nogle af de krige, vi har haft ude i Øresund. Det var, at de egentlig bare havde en, en kæmpe, vi kan godt kalde den tømmerflåde, men vi kan også kalde den stor barrage, et eller andet. Sådan et flyvende fortress, hvor der bare var kanoner på, det havde danskerne jo ude i Øresund på et tidspunkt under mange krigene. Det var en ret spøjs måde at føre krig på, men det virkede, fordi at hvis man ikke havde råd til at bygge kanonerne, jamen, så havde man da i hvert fald råd til at bygge en kæmpe tømmerflåde med en masse kanoner på. Og det gjorde vi. Og det vandt os nogle af krigene, men det har så også tabt os nogle andre. Fordi sådan en er meget stationær og kan ikke rigtig gøre noget. Oh, der røg der noget mast på ham der. He's under fire. Ja, han er i hvert fald on fire. Der er slukket det. Men det ser ud som om, at det lige nu er det taktikken det her. Han er nødt til at sejle ind i os, og vi bare kan ligge her i vandet og skyde på ham. Han bliver i hvert fald bombarderet fra alle sider. Jeg vil helst ikke være ombord på den der flåde der, eller det skib der i hvert fald. Med alle de kanoner, der bare flyver om ørerne. Og splinter og alt muligt. Eller ikke kanoner, men kuglerne, der flyver om ørerne på en, hedder det. Kom du der så til at sejle ind foran din eget skib, hvilket ikke er så skide smart. Men vi kan ikke altid stoppe vores skib for at
sejle, fordi at de har som sagt sejl på, og der er bølger og alt muligt. Men det ser ud til, at de har overgivet sig. Det gjorde Nas derovre, og det er på vores Luperbror. Den fik i hvert fald bank. Man mistede nogle ting og sager der. Det er ikke så godt. Vi skal derind imellem. Vi kan tage den fra to sider og skyde på begge sider af den. Du ligger i position til at skyde. Det kan næsten ikke være bedre, så det fortsætter du bare med at gøre. Colorado der. Og så skal vi lige have linet dig lidt op her. Du er nu kommet tilbage. Shit, du var surrendered. Du kan da ikke bare route og så komme tilbage. Nu stikker han også af. Okay, det er så her, at den vender, hvor vi ikke får lov at vinde. De æren lige pludselig snyder. Så har vi stadig det skib dernede i hvert fald, som er ret god til at ramme. Du er stadig inde i kampen. Det irriterer mig faktisk lidt. Vi når ikke at få nakket det sidste skib, ser det ud til, fordi tiden den løber fra os her i den her. Vi har vist været i den her battle i 45 minutter, og jeg har selvfølgelig spolet lidt frem og tilbage i den. Men det ser ikke ud til, at det kommer til at lykkes for os at vinde den her. Jeg har sat speeden fuld fart, så det vi kan gøre, det er, at vi bare kan skyde på det, der nu ligger i horisonten. Tiden den siger 2 minutter. 1 minut. All damage. Ja, den slutter nu, kampen. Crushing defeat. Det vil jeg ikke sige, at det er rigtigt, i forhold til, at det var ham, der interceptede mig. Men det gør jo så nok, at vores flåde trækker sig. Ja, og han mistede åbenbart ikke nogen af sine... Alle de skibe, vi sank, alle de skibe, der surrenderede, dem mistede han ikke. Og det er jo det skønne ved Empire her. Så det vi gør, det er, at vi bliver holdende dernede, og de her motorskunder skulle vi nok have haft med. Men det går nok alt sammen. Folkens, det var alt det, vi fik presset ind i den her episode her. En lidt kedelig afslutning, men vi ikke fik tævet den konfederatske flåde. Men vi har i hvert fald fået skadet den, fordi han kan ikke rigtig reparere den. Så skal han sejle helt herned til Texas, hvis han overhovedet har en det har han ikke, det er en Village Harbor, hvad jeg kan se af i hvert fald. Men det var alt for den her gang, folkens, her i Empire North vs. South American Civil War. Vi er selvfølgelig tilbage igen samme tid, samme sted i næste uge. Indtil da, så husk at like videoen, husk at subscribe, husk der selvfølgelig er masser af andet content lige her på kanalen. Blot klik på nogle af de videoer, du ser lige nu her på skærmen. Ha' det helt fantastisk, til vi ses igen. Hey.